Halløj med jer. Vi sidder hernede på Fredericias kreative dage. Og jeg hedder jo Lene, og jeg kommer fra Stoffersyge i Skanderborg og sidder her sammen med Lone. Vi dykker ned i de her nyheder, der er på Farfar Husqvarna stand. Det er Singers Momento-maskine. Og hvad filen er det nu, det er for en maskine? Og hvad er det nu, den kan, Lone? Den kan skære i stof, blandt andet. Helt op til 60x60 cm. Så det er helt derude, hvor Lene hun sidder på den anden side af hende. Lige nu, der har vi lagt op til en lille babybib, som vi skal have skåret. Jeg skal faktisk have savlesmæk på, fordi jeg savler over den her maskine. Den er mega lækker. Alt det her, det er foregået her med at skære og printe og stryge, og jeg ved ikke hvad. Og det er simpelthen bare jerseystof, der er lagt på vores stofmåtte hernede. Så har jeg fundet et... For at kigge kendt her. Så har jeg fundet et mønster inde i My Sewnet Library på en lille hagesmæk. Og jeg har skrevet gry med teksten herinde i, hvor det er sådan, jeg jo faktisk har alle de tekstfonde, der er på hele computeren at skifte imellem. Så det kan du simpelthen lege med at sidde og bygge op, hvordan det skal være designet? Det er så mange, det skal være. Og hvordan sker den så? Det gør den, når det nu er sådan. Den her, den er min fil. Her kan jeg gå over, og så kan jeg sige her og vælge, om jeg vil have til udskrev, om jeg vil have tegnet, om jeg vil have klippet, om jeg vil have perforeret, ridset, graveret, drænet, eller lavet en guide. Men jeg vil gerne have, at det skal skæres ud, sådan så jeg vælger, at det skal klippes. Klippes. Det har man sådan set gjort fra starten af, men jeg kunne godt lave det om til en tegning, hvis jeg ville det nu. Så nu sender jeg det egentlig bare over til vores maskine. Og så trykker jeg på send til maskinen, så skal jeg lige være sikker på, at min måtte det er den rigtige, og den vender rigtigt. Ja. Og så trykker jeg næste. Og så skal jeg vælge materiale. Her skal jeg ned på stof. Stof. Og det må være sådan noget middelsvært stof. Ja, det skal man lige øve sig lidt i. Det øver man sig lige lidt i. Ja, der findes sådan nogle små testfirkanter, man kan øve sig på, hvis man var lidt smuk. Det snakker vi ikke højt om. Nej. Nej. Så er den sådan set klar nu. Det her, jeg er ikke kommet til min strygefolie endnu, så jeg skal ikke spejlevende noget. Når jeg kommer til strygefolie, så skal jeg lige spejlevende for at få bry vendt rigtigt. Ja. Så trykker jeg næste, så er der noget her, at jeg har noget, som er uden for mit område. Så du rykker det lige så lidt sammen. Så blev min kant grøn her i stedet for, så nu kan jeg få lov til at trykke næste, så sker der også noget herovre. Lys over land. Nu kommer den og siger, at jeg skal sætte min rullekniv i. Den har jeg her. Så kan jeg få dig til lige at skifte ud derovre. Er det denne her? Yep, den skal du trække ud. Løft. Sådan. Og så sætter jeg rullekniven ned. Ja. Og tryk ind, til den sidder fast. Sådan. Sådan. Så trykker jeg bare fortsæt her. Ja. Og så tænker den. Og så står der begynd. Så hvis du trykker på begynd. Så. Og nu er den i gang med at tænke. Så kører jeg skærehjulet rundt herover. Og gør klar. Og så starter vi. Jeg sidder lige og tænker på, kunne jeg egentlig have fået den til at tegne mit sømmerum, hvis jeg også ville det? Det kunne du faktisk godt. Ja. Og så kører kniven simpelthen rundt i stoffet nu, og skærer ud. Og prøv lige at lyt. Få lige mikrofonen hen. Prøv lige at lyt. Der er nærmest ingen lyd. Den er meget støjsvag. Og så kører cutteren her rundt. Og det vil sige, at jeg får to stykker nu, som er helt identiske. Fuldstændig identiske, fordi det var det, opskriften sagde, du skulle have. Ja. Ja. Så. Så er den faktisk færdig. Og så kan vi se efter, den har simpelthen skåret hele vejen rundt. Så nu kan vi afslutte det her. Så kan vi sætte noget strygefolie på, og så kan vi lave teksten. Det her. Ja. Så det kan maskinen også skære ud i det her strygefolie, og så stryger vi det på os. Mm. Det er feeling dybt med smart. Ja, altså. Det er det. Denne her maskine, den er simpelthen så ny her i Danmark, og den kommer på lager i Stoffersyge i Skanderborg lige om lidt. Så følg med på alle vores kanaler. Vi skal nok melde ud, hvornår Momento den lander. Vi ses!